kigger en gang i røgovnen. Vi har gang i nogle skalrejer her. Det vi skal her, det er typisk til en brunch. Og her er vi så i gang med at lave en wokret, og det er kylling. Jeg griller rigtig meget selv, jeg gør. Og jeg elsker det, men det er svært at lave et spejlæg på resten. Vi har en bålgrill her, og bålgrillen det skal tages i bogstaveligste forstand, som navnet siger, bål og grill. Det man simpelthen gør, det er, at man laver et godt gammeldags spejderbål op i skålen, venter på, at gløderne kommer, og så sætter man resten henover og begynder at grille. Det, der er det unikke lige netop ved den her, jamen det er jo, at reguleringen af rest, det foregår op og ned her, ganske simpelt og smidigt, hvor den simpelthen låses fast på grund af dens egen vægt. Kigger ind her. Her har vi en almindelig skæreost og en brie, som vi har røget i 3 kvarter. I en røgovn, der kan vi lave rigtig mange forskellige ting. Vi kan lave alt inden for pålæg, dyrekøl og svinemørbrad. Så har vi været heldige at få fat i nogle helt fra Ringkøbing Fjord, også kaldt hvid laks. En rigtig lækker fisk at røge. Vi kan selvfølgelig lave de her ting, som fiskehandleren også røger i sin røgeovn. Det kan vi lave mindst lige så godt i en hobbyrøgeovn. Og det er jo røget laksesider og sild og makrel, og også sådan noget som fladfisk er rigtig godt fra en røgeovn. Serveres lige fra røgeovnen, så smager det utrolig lækkert. I stedet for resten, der kan der jo hænges en pande op, der kan hænges en wok op, og der kan sættes grillspyd på med motor, og således at du har udkøkkenet komplet. Den her røgovn, jeg står ved her, det er Tommerup-røren. Det er en, vi har designet og udviklet her i Tommerup sammen med Nielsen Outdoor. Og den bliver produceret af Nielsen Steel. Vi har 2 ben at stå på. Det ene er Nielsen Outdoor Solutions, hvor vi udvikler og markedsfører et komplet program af grillprodukter og båludstyr. Og vi har endvidere også udviklet et program for røgovne og er i gang med at udvikle bålskulpturer. Nielsen Steel Solutions er egentlig modervirksomheden, hvor vi producerer programmet til Nielsen Outdoor, udover at vi også virker som underleverandør inden for pladebearbejdning til andre virksomheder. Og i den ovn, der har vi prøvet at samle alle de gode detaljer. Det er en fleksibel ovn, og den er nem at styre. Der er et stort fyringskammer hernede, hvor vi tænder op. Vi laver bålet hernede i den skuffe her. Produktprogrammet spænder vidt. Bålgrillen, den høje model, har vi i 4 forskellige størrelser. Det er vores lille mini-kvikgrill, som kan fås i flere varianter. Og det vi så har her, det er bålpladserne. Og der har vi igen 4 forskellige størrelser. Det er løsningen til folk med en stationær bålplads, som savner muligheden for madlavning. Det er simpelthen et jordspyd. Du banker lige ned i kanten af bålpladsen, sætter armen i, hænger resten op, og vupti, så har du udstyr til madlavning. Og her er vi så i gang med at lave en wokret, og det er kylling, som der lige er skåret i tern, som vi starter med at svitse her over wokken. Og så har jeg nogle forskellige grøntsager, som vi kommer i. Rødløg, noget champignon, specielt, tomater, og vi tager noget rød peber. Den er dejlig nem at arbejde med. Du har en tilpas stor wok, hvor du virkelig har mulighed for at kan røre i det, uden at det hele det løber ud over siderne. Og i og med, at den har de 3 vejer her, så gør den faktisk også nem at arbejde med. Det vi skal her, det er typisk til en brunch, hvor vi har små cocktailpølser, eller brunchpølser. Og så skal vi have lavet lidt bacon
og lidt spejlæg. Man kunne også lave scramble egg på vikingepanden her. Man kan jo lave det hele. Alt hvad du kan lave inde i køkkenet på din pande, det kan du også lave herude over bålet. Varmen er nem at regulere ved og kan enten sænke eller hæve herovre på håndtaget. Og det er simpelthen vejer, der går hele vejen op igennem armen her. Så det er så nemt, som det overhovedet kan være. Når man arbejder med sådan en wok her, så er det vigtigt, at man skal passe på, at man ikke får for meget afkøling. Og så hele tiden sørge for, at der er godt med blus under. Når vi lige står her små 5 minutter, så kommer vi noget salt og noget peber ved, og så er det klar. Det vi fokuserer på er jo, at man ikke bare får noget mad på bordet, men man får samtidig en oplevelse